Hej alle sammen. Hej igen. Nogle gange så forstår jeg, hvordan folkeskolelærer har det, når jeg sådan skal komme ind og få gang i det her en gang til. Velkommen tilbage til anden halvdel af Gudløs Torsdag version 8.0. Yeah! Så fik vi klaret den politiske del, og nu går vi så lige så stille i gang med den, skal vi sige, kulturelle, videnskabelige del. Og så lad mig lige tage noget ud af, hvis nogen sidder og tænker, er der ikke noget anderledes? Jo, jeg måtte opgive min kontaktlinse, så jeg har taget briller på. Det er bare, nogle gange kan det være sådan lidt irriterende, hvis man ikke lige kan pinpointe, hvad der er sket. Før jeg introducerer andendels gæst, Lone Frank, så vil jeg godt fortælle om en mand, som jeg på en gang synes er helt ufattelig mærkelig, og på en anden gang, så har jeg en lille smule respekt for ham. Nemlig en fyr, der hedder Ole Lokman. Og hvis I ikke lige ved, hvem det er, så Ole, han har været på tv et par gange her i løbet af 2017, for at fortælle os om, at jorden er flad. Ja. Og han er... Ole er en, vi kan lære noget af. Ikke om planetens beskaffenhed, men om, hvor stærkt forkerte holdninger kan sidde fast. Fordi han er ikke nogen ubegavet fyr. Jeg er ret sikker på, at Ole, han ved en masse ting. Altså, han er sneaker. Jeg tror, han har nogle hverdagssmarts, man kan bruge til noget. Hvis du skal bygge et klodsmajortårn eller sådan noget, så er han typen, der siger, hvis du lige tager et vatterpas, så kan du faktisk sørge for, at det bliver helt lige. Og sådan noget der. Jeg skal bare ikke spørge ham om, hvordan vatterpasset virker, men Ole kan nogle ting. Men han mener, jorden, nej, han ved, jorden er flad. Og han har sat sig ind i, hvorfor. Han har fundet ud af, at månelandingen var forkert, og JFK-mordet, hvem der har begået det osv. Og fra månelandingen, så er han så nået frem til, jamen, jorden er jo flad. Og han er overbevist om det. Og han er ret vigtig. For os ateister og for os progressive, der gerne vil vende nogle udviklinger i samfundet, især os, der gerne vil bekæmpe postfaktualitet. Fordi vi skal forstå, hvor Ole står. Og det gør man blandt andet ved at se på, da han har et interview, jeg tror det er med Information, hvor journalisten spørger, jamen hvad så med Lars Løkke Rasmussen? Ved Lars Løkke, at jorden er flad? Det spørgsmål får Ole Lokman. Og det gumler han på i et godt stykke tid. Lige tænker sådan, og han tænker, nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror det ikke. Den er nok 50-50. Og uden at jeg kender ikke Lars Løkke, jeg vil hilse på ham endnu. Og jeg regner ham ikke som vanvittigt videnskabeligt litterær, men jeg tror ikke, den er 50-50. Det vigtige her er, at det er den i Oles hoved. Ole regner med, at det her spørgsmål, det er sådan, at vi alle sammen går og tumler lidt med en gang imellem. Nå, jorden, ja, flad rundt, det er sgu sådan... Plat kroner, simpelthen. Og det er meget vigtigt at forstå, at sådan er ideen om, at dinosaurer er plantet af Gud for at drille os. I nogens øjne. Det er jo 50-50. Enten er det sket, eller også er det ej. Enten findes Hammermann abeguden, eller også gør han ej. Enten så har en stjerne 20 milliarder lysår væk en påvirkning på mit liv, fordi jeg er født den 22. november, eller også gør den ikke. Og at det her er spørgsmål, der rent faktisk fortjener vores opmærksomhed. Og den næste person, vi skal møde heroppe, hun går ret meget op i, at det ikke er alle spørgsmål, der fortjener vores opmærksomhed. Lone kalder bullshit, og så viser hun også, at der er et alternativ. Hvor artistiske selskab nogle gange, der må vi indrømme, at det eneste, vi går ud på, det er at kalde bullshit. Hvad der så ellers skal drøftes, det overlader vi til nogle andre. Lone går ind og siger, hey, det her er de fede spørgsmål, som fortjener vores opmærksomhed. Det her er de tanker, der fortjener, at vi lytter til dem, og at vi sætter os ind i dem. Og det arbejde er der rigtig mange af os, der er kæmpe store fans af, og derfor var Lone også en af dem, som folk ønskede allermest, da jeg spurgte ud i artistforum, hvem vi skulle invitere på scenen her til Gudløs Torsdag. Så giv en stor hånd til Lone Frank. Så velkommen, og nu var jeg lidt i tvivl om, hvordan jeg skulle præsentere dig, fordi du er sådan en, der har rigtig mange jern i den og rigtig mange interesser. Så jeg er kommet frem til en utrolig dårlig løsning. Ja. Hvem vil du lige præsentere dig selv? Jeg hedder Lone, jeg er 7.12. Nej, jeg er biolog og uddannelse.
Jeg er neurobiolog, og jeg arbejder på Weekendavisen som fast medarbejder. Jeg er en af dem, der ikke er blevet fyret nu. Og så har jeg fået en lille chance på 24/7, hvor jeg har et program, der hedder 24 spørgsmål til professoren. Så holder jeg et foredrag om ny og næ, og er ved at lave en dokumentarfilm. Og så skal jeg nok skrive nogle flere bøger. Og det er, tror jeg, det. Yes. Så det er det der klassiske københavner CV, hvor der bare der er simpelthen for meget til, at man kan få det på ind på et forretningskort. Ja. Så hvad vil du sige, hvis du skal kode det ned? Hvad er det så, du arbejder for? Jamen, jeg arbejder for, hvad det hedder, oplysning og forbedring af, hvad skal man sige, den intellektuelle kvalitet i debatten. Det vil jeg da håbe i hvert fald. Altså, jeg har bedt min nye kæreste om at skaffe mig en t-shirt, hvor der står fornuftens stemme på. Som jeg har tænkt mig, at jeg vil tage på i en deadline-udsendelse, der skulle komme den 27. hvor jeg skal diskutere med Tor Nørtrons. Så... Det var en god teaser, fordi... Altså, jeg kan godt se t-shirten, den har så implicit et negativt budskab omkring Tor. Og nu vil jeg da gerne høre, om han er da en af mine favoritter også, så hvad skal I diskutere? Men det er, fordi vi skal diskutere det her med følelser og empati, som jeg lige prøvede at sidde og forklare dig derovre før, at hvad skal man sige, jeg er blevet meget imod. Hvad kæft, du sælger altså meget godt, da jeg sidder og Tor er jo for. Han er for empati. Og så må vi diskutere det. Den må vi tage. Der må jeg også sige, at jeg er kontraktligt forpligtet med hippiekulturen her i landet til også at være på pro-siden. Ja, men det er fordi, vi ved nok om den endnu. Yes. Er jeg den eneste, der er nysgerrig nok til, at nu bliver vi nødt til at bruge lidt mere af det her? Så Lone, hvorfor er empati overvurderet, eller er det fuldstændig unødvendigt? Nej, det er ikke unødvendigt, men det er, altså, jeg er kommet på det, fordi jeg skulle skrive et juleessay til avisen, som skal komme i næste uge. Og jeg får så at vide af redaktøren, kan du ikke skrive et eller andet, der pisser nogen af? Kan du skrive noget? Jeg har næsten brugt alle emner, har jeg ikke? Altså, de religiøse besuger til påske, og så er der finnerne og feministerne, der besuger senere, og hvad fanden kan jeg næsten gøre? Jamen, kan du ikke tænke over det? Altså. Og så fandt jeg på, at jo, altså egentlig, når man ser på det, så mener jeg, at vi lever i en usund, hvad skal man sige, følelsescentreret kultur på sin vis. Vi tænker overhovedet ikke nok. Vi vurderer ikke tænkning og resonemang særlig højt. Vi går ind for, at man skal føle sig til ting, og man skal føle din lidenskab, og altså føle sig af sådan noget naturligt noget. Så det er altid godt, det viser der vejen frem. Ikke? Og så støtter jeg på Paul Bloom, som er en amerikansk psykolog, han sidder på Yale. Han har skrevet en fantastisk bog, der hedder Against Empathy. Og den er simpelthen så god. Og den giver faktisk et rigtig godt argument for, hvorfor sådan en følelse som empati, som jo er i vores tid, og du som sidder i Alternativet, må virkelig vide det. Ikke? Altså det er jo følelsernes konge, ikke sandt? Altså empati er det fedeste, altså det er det, der gør os menneskelige, hedder det. Det er det der, altså hvis bare altså, politikere havde mere af det, så ville verden være bedre. Hvis skolebørn havde mere af det, ville de ikke mobbe hinanden og alt det der. Men empati er jo i virkeligheden en ret farlig følelse på mange måder. Det er også på grund af empati, at man, om man så må sige, bliver meget krigerisk indstillet over for nogen, som man synes, hold da kæft, de har gjort noget helt forfærdeligt. Ikke? Hvorfor er det, at alle, der skal ophisse andre til krig og til ugerninger osv., de skal bare tage på, se nu, israelerne, de svin, de har bombet nogle palæstinensiske børn. Ja, så bomber vi nogle af dem. Eller omvendt. Ikke? Empati, altså den... Empati er ikke noget at basere en moral på. Så den kan både være katalysator for kærlighed, men også for aggression? Det kan den. Og selv hvis du snakker om, man siger også bare sådan noget helt banalt, noget som, jamen, altså læger skal have mere empati og så videre. Nej, faktisk er den bedste læge en, som har forståelse for dine problemer, som måske ikke kan have en vis medfølelse, men som sgu ikke sidder og har empati med dig, fordi så kan vedkommende altså ikke behandle dig ordentligt. Altså, du skal ikke have en kirurg med empati. Altså, vi har en kirurg, der kan operere. Der er det jo lykkeligvis også, at den danske lægestand, de er ikke rimelig skrappe. Okay, så jamen, jeg kan godt høre, at du har noget, der måske kan pisse folk af. Og
Du kan også overveje at skrive et eller andet om omskæring og se, om det kan passe en redaktør af, jo. Altså, nu er jeg endnu en af de få, der ikke er blevet fyret. Altså, så lad os lige... Nej, der er højt til loftet. Jeg vil sige, jeg er så bestemt imod omskæring. Altså, bare for at... Ja. Yes, yes. Ja. Det er heller ikke det, vi skal åbne for, fordi du har bevæget dig ind i så mange andre ting. Og altså, nu talte jeg om Ole Lockmann og Jorden er flad, hvor jeg tænker, at det må være en af de diskussioner, hvor du tænker, at det overgår du ikke. Præcis. Godt. Men jeg har en, som jeg ikke overgår, og det er hele vaccinedebatten. Mm. Altså, det kan bekymre mig og så videre, men vi er simpelthen der, hvor jeg tænker, det godt, hvorfor diskuterer vi det overhovedet, og jeg nægter at sætte mig ind i det. Du har til gengæld taget udfordringen op. Ja, fordi det er sådan en, jeg synes netop, altså den er, altså den siger så meget om, hvad skal man sige, om menneskers idioti. At det simpelthen er en, altså, om man så må sige, det er ikke bare, altså det ophidser mig på et personligt plan, at man kan, altså være så dum. Jo, men altså, prøv lige at høre, altså tag det bare sådan helt fra starten, man siger, nu har vi fundet en vaccine mod cancer. Så skulle man tro, at man sagde, yeah! Hvor kan vi få den henne? Det sagde man også først, og man ville have den gratis, og man var skidesur over, at det skulle koste noget, osv. osv. Og så var der en eller anden journalist inde på Politiken, der fandt nogle af de der piger, som har nogle symptomer, som en vis procentdel af piger i den aldersklasse bare har, og som man kan sgu ikke finde ud af, hvad det er, man kan kalde det kronisk træthedssyndrom, man kan kalde det så meget. Og de mener jo så, at det har noget med vaccinen at gøre, fordi det faldt jo sammen med, på en eller anden måde, vaccinetidspunktet, ligesom alle de her med autisme og vaccinetidspunkt, osv. osv. Og så pludselig, kunne hjælpe mig, så begynder den der rate af piger, der får vaccinen, at droppe til næsten ingenting. Og man tænker, det her, det er virkelig, virkelig dumt. Og det er nogle forældre, der, altså, ja, der er jo nogen, i virkeligheden, altså uvidende, kan man sige, der kommer til at, hvad skal man sige, i virkeligheden at påføre deres døtre livmoderhalskræft senere i tid. Ja, og det er virkelig en lortesygdom. Ja, den bliver jo altså slemt, når nogen lige pludselig står og siger, hvorfor har jeg cancer, vi skrev det nu. Ja, det er en historie ved mors årsiden, ja. Nå, men og hvorfor er det så sådan udfordringer for folk til at stole på vaccinerne? Altså, har du ledt efter forklaring på, hvordan vinder det frem, udover at lige det der hurtige årsags, eller historiske skrivning? Ja, men det er jo mange mærkelige ting, der falder sammen, ikke? Altså, og det er jo... Det har meget at gøre med altså, den menneskelige natur og den menneskelige kognition, hvordan den er indrettet. Fordi vi har stadigvæk sådan en underlig fornemmelse af, også fra oplysningstiden og fra de gamle filosofer i virkeligheden, at den menneskelige kognition er ligesom indrettet til at hvad skal man sige, finde et retvisende billede af verden. Og det er den så ikke. Altså den er i virkeligheden i høj grad tilpasset et meget, meget socialt dyr. Så det vil sige, at vores kognition gør ofte det, at den faktisk, hvis vi er i en eller anden social sammenhæng, vi er, hvad skal man sige, sammen med nogen, der har nogle holdninger, jamen så er de holdninger vigtige for os at få bekræftet. Og så indretter vi os sådan, at vi, så finder vi ting, der bekræfter det, vi helst skal tro. Altså, og det er også derfor, at det er svært lige at forlade et, lad os sige, et religiøst fællesskab, eller et politisk fællesskab, hvis det sådan er meget, det var også nærmest et tro spørgsmål for mange at være, VS'er i sin tid. Men nu ser du så, at det er noget, gruppen her vil have. Altså, nu er vaccinemodstand vel stadigvæk noget, et mindre tal? Men det er jo ret mange. Altså, hvis du siger, at vaccinationsgraden af 12-årige piger falder fra 90 til, altså, til 25, eller hvor meget det er, 30, et eller andet, det er jo virkelig meget. Du kan også se vaccinemodstanden i rigtig mange andre lande. Vaccinemodstanden i USA er jo stor. Altså bare på den der trippelvaccine, ikke? Altså den er stor. Og det er noget, der genererer fællesskab, og det genererer sådan, at vi har en gruppe her, og et eller andet, vi kan samles om, ikke? Og så er der jo selvfølgelig også det der med, netop igen, hvis man ser på, jamen det er helt basalt, at nogen kommer og siger, jamen jeg oplevede, at min datter fik de her mærkelige symptomer 3 uger efter, hun havde fået den der vaccine. Så er vi også indrettet til at sige, det er et sammenfald, det kan ikke være tilfældigt. Det kan simpelthen det må være årsagssammenhæng. Vi kan jo ikke, vi er meget dårlige til at regne med sandsynlighed og statistik. Og det er igen det der med, ja, altså tænkning og resonemang er
bare ikke skide populært. og der rammer vi jo så balladen, fordi hvad gør man så ved det, hvis man ikke kan gå til dem med den gode gammeldags tænkning og resonemang? Jamen altså, så må man piske dem. Altså, man kan jo ikke gøre andet desværre, end at prøve. Mm. Altså, og det er jo det, altså, man utrætteligt må gøre, hvis man sidder og netop... Altså, jeg har faktisk nogle diskussioner med en af mine kolleger, Anders Boas. Vi er begge to meget, meget altså, triste over det der med, at mennesker tror alt muligt lort derude. Ikke? Og vi sidder og vi skriver den ene fantastiske artikel efter den anden. Kan de ikke bare læse den? Og så er det det. Men nej, det må vi bare konstatere. Det kan de ikke. Og vi må, en gang imellem, så står vi sådan, du ved, vi må blive ved, Anders. Ja, vi må blive ved, Lone. men der er vi jo så nødt til at sige, at hvis du har slået på den samme døde hest i noget tid, og der stadigvæk ikke den bliver levende af det. Sådan kan man jo ikke sige, fordi du, altså, det er jo samme som med Pelle i virkeligheden før, ikke? Altså at ja, du kan godt gå tilbage i tiden og se, jeg har selv skrevet om islam i de tider, hvor den, altså, den var fyldt med lærdom og dit og dat, det er længe siden, men det var den på et tidspunkt, og der kan ske ting og sager. Og der kan kun ske ting, fordi nogen bliver ved med at presse på. Yes, men nu mener så måden presset foregår på. Ja. Nu, en af de mere succesfulde, vi havde her til Gudløs torsdag på et tidspunkt, var lektor Jesper Ryberg, som fortalte om kritisk tænkning og hvordan man ellers... Altså, det er også fordi, han har så lækker hår. Altså... Det er den eneste gang, jeg har lavet et program med ham. Og der er altid et billede af dem, jeg har program med osv. Og jeg fik simpelthen den ene besked efter den anden. Nej, hvor har han lækkert hår. Prøvede du at score ham? Han har bare så lækkert hår. Det er svært at forholde sig kritisk til. Men han gav så en indførsel i, hvordan man på en eller anden måde kan trække igennem til folk på en anden måde. Og det hele det projekt, som den amerikanske professor Peter Boghossian også kigger på med street epistemology og kampagnemedarbejdere, der tager ud, især med hensyn til forskellige homovielseslove, og simpelthen bare går ud og taler med et menneske en ting, og har en nærmest som telemarketer udført i spørgerække, som de med sådan en sokratisk metode kan nå at vende deres holdninger på. Er det ikke noget i den retning, vi så skal prøve med vacciner? Hvor mange mennesker har du, der vil gå ud en til en og gribe fat i de der kvinder, der har overbevist sig om, at det er altså sådan og sådan? Altså, du må gerne prøve. Altså, det er slet ikke... Men altså, jeg tror mere på, at man fra den anden side, altså dem, som faktisk ved noget om de der vacciner, skal være en lille smule vaksere ved havelågen i forhold til at... Altså ikke bare sidde og vente på, måske holder det op derude. Altså gå ud med det samme, at man ser, at sådan noget der pludselig bliver et problem. Altså hvorfor går Sundhedsstyrelsen, eller bare læger, eller et eller andet, der ved noget, hvorfor skal, går de ikke bare ud og gør noget? Skal de så ikke gå anderledes til værks? Måske mere empatisk? Jeg tror netop ikke, det er jo ikke noget med empati at gøre. Altså, du kan jo ikke sætte dig ind i den der, du ved, vanvittige tankegang, de der mennesker har. Du kan prøve at se på den udefra og sige, hvad er problemet her? Hvad er det, hvad kunne man forestille sig, de ville reagere på? Altså, jeg tror for eksempel, jamen, de ville sikkert reagere bedre på, at man forsøgte at sige, jamen, vi tager jeres teenage-døtre alvorligt på den måde. Vi siger sådan set ikke, at de er skøre. Altså, det er de ikke. Altså, der er så mange teenage-piger, der får de der symptomer. Og man kan så prøve at gøre noget ved dem. Og så videre, så videre. Men man skal bare ikke kæde det sammen med denne her vaccine. Og så skal man også gå ud, tror jeg, når man skulle have gået fra starten, og faktisk vist, hvor alvorlig en sygdom livmoderhalskræft er. Fordi de fleste tror bare, at det er noget med et kejlesnit. Nej, det er det ikke. Mm. Okay, så er vi nemlig på vej ned noget, fordi... og I er ikke kommet for at se mig debattere med nogen, det ved jeg godt, men nu... er det lidt det der med den her tilgang, der skal til? Fordi nu bevares, jeg har ikke lyst til at gå ud med et spørgeskema og arbejde mod folk, der ikke vil vaccinere deres døtre. Men til gengæld tager jeg nogle gange ud i nogle frikirker i Jylland og snakker om, hvorvidt Gud findes. Mm-hmm. Og det er nogenlunde samme opgave, jeg er på der. Ja. Okay. Og der har det nemlig også det der med, at hvis jeg stiller mig op og siger, nu skal vi jo se, hvordan at man faktisk sagtens kan se, at sandsynligheden for jeres påstand osv. osv. Ja. Kommer ingen vej. Du skal ind på deres banehalvdel. Og du kan ikke sætte dig ned og sige, nu skal du se, hvad statistikken er med hensyn til sådan en kvinde der. Du skal netop gå ind og sige,
Nu skal du se, hvor alvorlig livmoderhalskræft er. Og det er også det, man har fundet ud af med børnevacciner i USA, at det der med at vise statistikker virker ikke, men vis et billede af en dreng med polio, og så har du en chance for at vække folk. Ja, eller lille barn, der er dødt af mæslinger. Eller har fået hjerneskader, eller noget. Yep. Altså, og undskyld, men er det ikke et pro-argument for empati? Nej, det har ikke skidt med empati at gøre. Det har noget med forståelse og, hvad skal man sige, tænkning om, hvordan gør vi. Altså, det er ikke fordi, jeg indføler mig i disse mennesker som, det er godt, jeg kan føle deres smerte. Nej, det kan jeg fandme ikke. Altså, men jeg kan forstå, at de har nogle problemer med at forstå de her ting. Og så må man sige, hvad kan man gøre? Man kunne for eksempel også have gjort det, at i skoler, altså hvad ved jeg, altså lærere kunne for eksempel have taget den op og sagt, nu prøver vi lige her, altså, fordi de der piger kan jo altså også gå hjem og sige til deres mødre, at jeg vil faktisk gerne vaccineres. Ikke? Altså, der kunne man jo have taget noget op. Man kunne have holdt foredrag på skoler. Hvad så med p-piller? Så kommer man spørgsmålet, hvad så med p-piller? Det var et lidt kort spørgsmål. Ja. Ikke at jeg skal forklare det. Første gang, jeg har oplevet sådan lidt til Bundløs Torstedvejs. Ja, men historien om p-piller viste, at selvom lærerne sagde, at de er helt i orden, så var der mange, der blev syge af de første generationer. Og måske er det også måske med en viden om det, at de møder bliver lidt bekymrede for, om der kommer nogle bedre vacciner. Godt, og det er jo sådan lidt den samme historie om nogen afgangsen fra videnskab, som nogen har været på en måde. Nej, jeg tror ikke, det er nødvendigvis. Jeg tror ikke, det er fornuftigt i forhold til at sige, der skete noget med de første p-piller, som var meget høje i østrogen, og det er jo så stadigvæk, altså det er jo ikke noget, der skete for alle. Altså, det må vi stadigvæk, i forhold til, hvad p-pillerne har bragt af fantastiske ting og sager, så vil jeg sige stadigvæk, det var godt valgt. Men det er jo ikke fornuftigt at sige, fordi der er sket noget i fortiden, så skal vi altid sige, at de første generationer af noget som helst medicin, det må være dårligt. For det er ikke rigtigt. Altså det er simpelthen ikke rigtigt. Men der er nogle præparater, der viser sig, det var ikke så godt. Og der er en hel masse, hvor det ikke viser sig, at der var nogle problemer, selvom det var de første generationer. Så det kan man ikke ekstrapolere sig. Det skal vi altid være meget forsigtige, hvis vi bare sidder og venter. Hvis vi bare sidder og venter, så bliver der aldrig lavet noget. Altså, hvis de ikke kan blive brugt, og man ikke kan rent faktisk teste også i det, man kalder fase 4, altså hvor det er kommet ud blandt folk, og man så kan undersøge, hvad sker der, jamen så kan man ikke udvikle ting. Det kan altså gøre. Så det er altid noget med i virkeligheden, at man bliver også nødt til at se statistisk på de her ting igen. Og der er det, at kognitionen slår fra og siger, nej, kan vi ikke. Altså. Godt. Nu er det tid til, at I bare kan spørge løs, og det behøver bestemt ikke at handle om vacciner eller det, vi har talt om. Så bare op med lappen, vi har en herovre. Ja, altså hvis det ikke er et empatisk argument for at vise folk om vacciner, hvad er så motivationen? Så altså, får ikke bare den naturlige selektion på den sarkis faktor. Så har vi altså en okay for hyperdarwinisme herovre. Ja, altså uddele en Darwin-pris og sige, good luck. Nej, men det vil jeg sige, det er ganske almindeligt sådan, altså i virkeligheden, det må man kalde decency. Altså, men altså, de fleste af os er vel, om jeg så må sige, nogenlunde ordentlige mennesker, sådan at hvis vi så et lille barn, der var ved at bruge den, uanset om vi, hvad skal man sige, har empatisk sådan indføling i, hvad der sker i det barn, så vil vi gå hen og redde det. Altså, det er ikke nødvendigt at have den der sådan store, blødende hjerte, et eller andet, men vi skal mærke den anden smerte. Nej, vi kan sådan set bare ved at være ganske almindelige, ordentlige mennesker, hvis vi gør de rigtige ting. Det er også forbundet med følelser. Altså rationalitet og resonemang er også forbundet med følelser. Nej, men jeg, det eneste, jeg siger jo ikke, at vi skal være homo economicus, altså som er fuldstændig rationel og fuldstændig ennyttig. Altså, og det er vi heller ikke. Men jeg synes bare, at skal man sige, altså kulturer har det jo med at dyrke, igen, det er jo altid sådan noget med nogle penduler, der svinger, altså at dyrke for eksempel fornuften utrolig meget, eller følelserne utrolig meget, og nu synes jeg, at det er svinget meget over i retningen af følelserne, og vi kunne godt trænge til, at man stod lidt på, at jamen, tænkning og resonemang, og faktisk sådan, altså netop at tage og se på evidensen, og tænke over, hvad gør vi her for at få den bedst mulige løsning for flest mulige, er bedre, end at man bare sådan kalder på følge andre smerte. Altså. Så det, du siger, at utilitarismen har ikke nødvendigvis bund i empati? Nej,
Overhovedet ikke. Det er jo en tanke. Altså, alle mulige moralske systemer, om det er Kant, eller det er Bentham, eller hvem det er, de baserer sig jo ikke på empati. Altså, de baserer sig på nogle idéer om, hvad er, skal man sige, det ordentlige at gøre. Yes. Spørgsmål her nu i sofaen. Yes. Bør Danmark indføre den australske model i forhold til vacciner? Som er, at man forlanger det for at komme i skole eller sådan noget? Ja. Det er sgu et godt spørgsmål. Altså, det er sådan noget, hvor jeg selv kommer meget i tvivl, fordi jeg har lyst til umiddelbart at sige ja. Altså, men jeg har det også lidt svært med alt for meget tvang og alt for mange regler nedsat af politikere. Jeg ved sgu ikke helt. Altså, jeg vil ikke umiddelbart sige det. Altså, med mindre, at man begyndte at kunne se, at der var så mange, der ikke var vaccineret, at det virkelig blev et stort problem. Sådan i forhold til herd immunity. Ja, ja. Så vi er ikke nået det kritiske punkt endnu. vi har faktisk ikke set nogen store, altså mæslingepidemier og sådan noget herhjemme. Altså, det har man andre steder efterhånden, ikke? Også specielt i USA. Men altså, ja, jeg ville vente til det absolut var nødvendigt, før jeg sådan indførte tvang og regler. Så har vi et spørgsmål på forstrække. Den her vaccinefrygt har vi måske været selv været med til at skabe ved at lade Big Pharma være sådan en stor uhyre, der kun altså styrer penge hele tiden. Det hører vi fra den ene side, og den anden side, så skal vi lige stole på, nu kommer den her nye vaccine, så er den sikkert det fuldstændig rigtige, der leder og redder alting. Altså, jeg ved ikke helt, hvad spørgsmålet er, men jeg synes måske, at altså, Big Pharma, altså, det er sådan lidt en automatreaktion, at Big Pharma er ondt, så hvad der kommer fra medicinalindustrien, må sådan set i udgangspunktet være dårligt. Altså, hvis vi ikke havde medicinalindustrien, blev der ikke udviklet. Altså, der er ikke nogen, nej, men og det der er vores opgave som samfund, er selvfølgelig at sætte nogle altså regulatoriske myndigheder ind, og nogle hvad skal man sige, regler og systemer, der gør, at ja, de kan godt få lov at tjene penge, men altså, alt skal gennemgå sådan for at blive godkendt. Og det gør det jo altså også. Og netop hvis du tager den der HPV-vaccine, altså, den er jo virkelig efterhånden altså, afprøvet in real life på rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker. Og der bliver ved med at blive indsamlet data, der bliver ved med, at man kan se, at der er ikke alvorlige bivirkninger, som er flere i den vaccinerede gruppe, end i den ikke-vaccinerede gruppe. Men hvis jeg lige nu, Lone, fordi du starter lidt på en stråmand, og siger, at det er jo ikke fordi alt, hvad Big Pharma kommer med, er dårligt. Det er der heller ikke nogen, der har påstået. Altså, det der blev bemærket her på forstrækket, var, at fordi vi har en medicinalindustri, der bliver styret lidt mere af jakkesættene i salgsafdelingen end kitlerne i research and development, så har vi fået forskellige medicinalprodukter, der ikke lige har haft så høj kvalitet, hvilket påvirket folks tillid. Altså det tror jeg ikke. Hvornår er det sidst? Altså jeg tror ikke, du kan sige, at det er Big Pharma's skyld på den måde, at de har svindlet, og de har sendt et eller andet ud, som de vidste var noget lort. Det er altså der kan være nogle ting, der om sådan sige, ikke viser sig hurtigt nok i afprøvningen, for eksempel. Altså, der er jo, altså, det er jo ikke uden grund, at det koster milliarder at få et produkt igennem. Det er fordi, det kræver altså virkelig meget i afprøvningen. Altså, jeg siger ikke, at det er altruister, der sidder inde i farmaindustrien. Det er det bestemt ikke. Men vi har altså også nogle myndigheder og nogle systemer, som er ret skrabe. Altså. Ja. Det har vi faktisk. Det er for mig, jeg skal nok grave så meget ind. Næste spørgsmål. Ja, det bliver herovre. Jeg lagde mærke til, at du sagde til Anders, held og lykke med at overbevise de her kvinder omkring vaccinemodstanden. Og det fik mig til at tænke på, at jeg har sådan en opfattelse af, jeg ved ikke om det er rigtigt, at kvinder har en større tendens til at tilslutte en eller anden tossetro. Det taler etymologi og numerologi og de der ting. Jeg har en opfattelse af, at det er mere udbredt blandt kvinder end blandt mænd. Ja. Har du noget at sige om det? Hvis jeg lige gentager, så det lyder ikke som om alle hørte det. Jeg tror, alle hørte det. Der er en opfattelse af, at kvinder falder for lidt mere woo-woo end mænd. Ja, altså det kan man også sige. Man kan se, at alle undersøgelser, hvor man går ud, altså sådan, du ved, social science, og finder ud af, hvad du spørger, hvad folk tror på. Altså, at jo, der er flere kvinder, der slutter op om forskellige mærkelige ting. Hvad har du en idé om, hvorfor? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Altså, jamen, jeg tror faktisk, at det er fordi, eller har noget at gøre med den her
at det for kvinder i gennemsnit, og nu er det jo igen, altså vi har de der overlappende klokkekårer, ikke alle kvinder osv. osv., men for flere kvinder end mænd er altså sociale forbindelser og den slags, altså man kan få i tætte sociale fællesskaber, er vigtigere, siger det ud til. Det er også derfor, kvinder i gennemsnit altså snakker meget mere om deres følelser, om deres menneskelige forhold, end mænd gør. Så jeg tror, der er noget i den der, hvad skal man sige, altså vores personligheder er sådan lidt forskudt for hinanden på den måde. Så hvis man går meget op i netop altså sådan nogle altså følelsesmæssige, sociale ting og sager, så er det mere tillokkende at melde sig ind i ting, hvor du får jo et eller andet. Altså hvis du får noget ud af åbenbart at gå til en neurolog, altså det er dejligt og skønt, og du får noget at vide om dig selv, og i udveksler et eller andet, og du får et nyt mærkeligt navn. Og det samme med sådan, altså healerfællesskaber og alt muligt. Altså, man kan konstatere, at det tiltrækker kvinder i langt højere grad. Og jeg tror ikke, at det er tilfældigt, fordi så ville det ikke blive ved at være på den måde. Jeg er helt glad med, at man tænker, læner du der hen af en eller anden evolutionær psykologisk tese på det her? Jamen, hvis vi går tilbage til altså, noget af det seneste, jeg skrev, som pissede mange af, var det her med, at ja, der er sgu biologiske forskelle på mænd og kvinder. Altså, det må der jo heller ikke være længere, men altså, det er der bare i gennemsnit, og det har noget med altså noget personlighedsmæssigt og noget den vægt man lægger på altså bestemte sociale interaktioner og hvad det hedder følelsesmæssige interesser. Der ser ud til at være nogle forskelle. Men det tror jeg det passer meget godt med at kvinder får i gennemsnit eller mange kvinder får mere ud af at melde sig ind i sådan nogle fællesskaber der hvor det er sådan noget varmt og hyggeligt noget vi tror på et eller andet og det så snakker vi meget om det. Altså man kan sige du vil sikkert kunne lave nogle undersøgelser, som viser, at mænd går langt mere til jamen, fodbold, kajakroning, et eller andet. Altså, det er nogle andre typer fællesskaber. Og det er de altså mænd til, tror jeg. Men også hvorfor diskuterer mænd meget mere... hvorfor diskuterer de mere netop fiskegrej og fodbold og alt sådan noget, der er sammen, end deres forhold? Mm. Eller ateisme. Ja, for eksempel. Hvorfor er det her altid sådan en pølsefest? Ja, hvad er det, hvad er det, det er ligesom folkeskolen. Hånden op, så peger jeg, så siger man noget. Ja. Hvad så med for eksempel Willy Søvndals forhold til benzinslugerbiler? Altså, jeg mener ikke, det kun er helt bestemt at hente et eller andet... positivt, både noget meget negativt. Den tager jeg. Ja, det er bare den får du. Undtagelse er ikke relevant i forhold til en snak omkring, hvordan generelt set kønnene opfører sig. Jamen igen, det der med, altså det som bare er grundlæggende, hver gang man snakker om det her med kønsforskelle, så er der altid den misforståelse af, nå, du siger altså, at alle kvinder er sådan, og alle mænd er sådan. Nej, det siger man aldrig nogensinde, når man snakker om de ting. Man snakker om, at en eller anden egenskab, eller lyst, eller hvad det nu kan være, altid fordeler sig i en befolkning efter en klokkekur, en normal fordeling. Og hvis den er sådan her for mænd, så er den måske sådan her for kvinder, så de er lidt for skudt for hinanden. Så det er det, man mener. Alle kvinder er ikke på en måde, og alle mænd er ikke på en anden. Men flere kvinder er på en eller anden måde end mænd. Næste spørgsmål. Kan du se mig? Nej. Nå, helt derude. Kilos. Hvad vil i dine øjne være mest effektive indgreb for ligesom at promovere mere rationelle tænkning i folk? Foretog. Så det er en folkeskole. Frontal lobotomi. Speaking of big pharma, det var så ikke min. Men altså, nej, jeg tror, at det ville være en idé at netop... Altså, det er jo noget med i virkeligheden netop, at man skal flytte en kultur på en eller anden måde. Og det ville da være aldeles glimrende, hvis undervisningen i folkeskolen var altså mere... Hvad ved jeg? Altså, ja, det vil jeg godt sige. Altså, at der var mere netop i virkeligheden fokus på... Jamen, altså,
det her og det her og det her er det, vi kan sige, fordi vi ved noget om det. Og forståelse af videnskabelig metode vil også være en god ting. Sådan at man ikke, altså fordi jeg tror, at mange har stadigvæk sådan at de kan komme ud af skolen med en formening om, at videnskab er bare sådan noget, man kan vælge at tro på. Ligesom man kan vælge at tro på noget andet. Altså, og den tror jeg er ret vigtig, at man fra starten får manet i jorden til nej. Altså, det her er en metode, vi har brugt rigtig succesfuldt til at undersøge verden. Så er der nogle tros ting og sager, som nogen altså, kan tro på, ikke? Og vi kan have religionshistorie i skolen fint nok, fordi det er også meget rart at vide, hvor de der ting kommer fra. Men man kunne for eksempel også starte med, hvis man, når man har religion i skolen, altså der kunne man jo starte med også at begynde at undervise i altså evolutionsteorier om, hvor kommer skidtet fra? Altså, hvorfor har vi det her? Og hvad er de forskellige diskussioner inden for altså, den videnskabelige tilgang til det? Og i det hele taget, altså jo, noget bedre, tror jeg, naturvidenskabelig undervisning ville være godt. Altså ikke nødvendigvis mere, men simpelthen, at den er mere kvalificeret. Altså det, jeg hører om den, er altså, det virker ikke som om, at det er særlig, hvad skal man sige, engagerende, eller i virkeligheden, at børn får en forståelse af, hvad skal man sige, hvad det i grunden er. At det er en metode til at gå frem i verden og undersøge, hvad fanden handler den om. Det tror jeg, man kunne have gavn med. Det kan jeg egentlig godt ikke genkende, så jeg husker også, at min barndoms fysik og ja. Naturvidenskabelige undervisning. Det var sådan ud at samle blade, og så et eller andet med elektricitet. Men hvad der var hele filosofien bag, den fik man ikke helt der. Det var først for syvende klasse. Spørgsmål herfra? Ja, det tror jeg er helt rigtigt, men så skal vi jo måske åbne det helt op til at gøre det en del af hæve dannelsesbegrebet op i grundskolen, så dannelse ja. Som begynder at inkludere mere at tænke rationelt og naturvidenskab selvfølgelig, og også, hvad er så lige grundlaget for at tro på hvad herre og sådan noget. Jo, men man taler, det er meget sjovt, fordi man taler jo rigtig meget om dannelse i undervisningskredse i øjeblikket. Det er sådan den seneste mode inden for skole. Nu taler man i dannelse. Men man glemmer meget ofte naturvidenskabelig dannelse. At det hører altså også i høj grad med til dannelse. Det er ikke bare noget med gamle digter og hvad der er musikere og forfattere og sådan noget. Det handler altså også om, hvordan fanden er vi kommet hertil, hvor vi er. Altså, og hvad er vi for et væsen overhovedet? Yes. Spørgsmål herover. Nej, Lone, jeg har med stor glæde læst de ting, du har skrevet, og glæder mig hver gang, du er med i en debat, fordi der er noget hjerte, der er noget friskhed, ikke? Det er altid, der sker noget, ikke? Den hule jord, den flade jord, UFO-bortførelser, månelandinger, ikke har fået, alt det her plader, altså, vi har der er utallige fora, hvor folk kan sætte kraft i hinanden i alt det her studier. Informationssamfundet, med alle disse forgreninger i sociale medier, gør det os klogere, eller gør det os dummere? Det tror jeg er meget, meget svært at svare på, men jeg kommer til at tænke på det her med, at vi taler om et postfaktuelt samfund. Og i virkeligheden er det ikke et postfaktuelt samfund, det er bare blevet meget tydeligt for os. Altså det er mennesket, der er postfaktuelt på en eller anden måde. Vi kan godt lide at sidde og melde os ind i de her små fora, hvor vi benægter alt muligt og tror på et eller andet mærkeligt. Og det får vi ikke udryddet. Altså oplysningsfilosofferne og den tid troede også, at nu ville religionen gå væk og alt muligt. Ikke? Altså verden ville blive meget bedre. Så man kan sige, at vi har sådan set, vi har med informationssamfundet muligheden for at blive uendelig meget klogere. Men om vi bruger de muligheder, altså det er der nogen, der gør, og nogen, der virkelig ikke gør. Ja, det er egentlig, er du optimist eller pessimist med hensyn til, om det her informationssamfund kan gøre noget ved postfaktualitet? Altså, det kommer meget an på, om jeg husker at tage mine piller. Nu ved jeg ikke, om det er fyre ord at snakke om på Radio 24/7, men hvad siger lyttertallet? Altså, min lyttertal er pissegod. Jamen, så er det der på. Altså, det er det tredje højeste, efter selvfølgelig Kirsten Birke, og så et fodboldprogram. Altså. Ja. Skal vi ikke pille ved den sidste religion, nogen har? Det er sgu meget svært, det der med... Hvordan afgør man noget sandt, eller ikke sandt, når du kommer hjem?
Altså, du kan næsten ikke udøve... Det er meget, meget svært, hvis du ikke netop om så måske, i forvejen har et eller andet beredskab. Yes. Det er også derfor, det er hyperinteressant at se på de der undersøgelser, der viser, at de digitalt indfødte, altså disse herlige unge mennesker, der aldrig har set andet end nettet, at de er dårligere til at søge information end gamle mennesker som os selv. Så de mangler nogle epistemologiske indsigter? De mangler indsigt, faktisk nogle... Altså, de er nogen gode til at købe ind på nettet, og date, og altså alt muligt af det der forskellige, men de er ikke særlig gode til faktisk at søge information og vurdere dets validitet. Så det er jo et eller andet, man også altså, må gøre noget ved, altså i uddannelse og den slags, i virkeligheden, altså finde ud af, hvordan fanden etablerer vi netop, altså kritisk tænkning og kildevurderinger i folk, som er vant til, at det bare, du kan finde hvad som helst. Og det kan alle sammen se ud som om, at det er godt. Men jeg vil sige, at det er jo stadigvæk sådan, at når du spørger om det der, bliver vi dummere eller klogere? Altså, det er altid sådan, at hvad skal man sige, altså, jeg tror, at dem i toppen af samfundet, om man så må sige, altså, de tænkende klasser bliver klogere. Og så vil jeg tro, at der er en hel masse, der ikke bliver. Men at samfund som sådan ofte er trukket af nogle eliter, så man kan håbe på, at noget simpelthen, hvad skal man sige, går igennem. Ikke? Man kan så også se sådan en meget, meget uheldig udvikling, som for eksempel i USA, hvor man siger, det er fandme den anden vej, det er gået med. Virkelig den anden vej. Så det er, altså, jeg tror, man vil se begge udviklinger. Altså, med forskellige geografisk og, altså, hvad skal man sige, forskellige... Ja, så forskellige steder i verden, alt efter også, hvad er det for en kultur, man har i forvejen. Og før du dykker for langt ned i fortvivlsen her, så må jeg hellere tage et spørgsmål mere. Ja, det var her på første række. Undskyld, husk dig bagefter. Jeg spekulerer lidt på, at altså, min korte levetid, da jeg var ung i mellemkursårene, der var naturvidenskab jo højsædet. At det var virkelig sådan nogle, der var aftet fysikere, matematikere og læger og... hvad jeg skal udnævne til naturvidenskab i det her samfund. Hvad er årsagen til, sådan, der er blevet taget over psykologer, journalister og mediefolk og sådan alle mulige andre følere? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Det er, tror jeg, at de appellerer simpelthen mere til den der følende offentlighed. Altså, der er ikke særlig meget sjov i den gennemsnitlige fysiker, for eksempel, altså, mens at vi kan jo se, at der er en masse psykologer, der virkelig, altså, de går lige på deadline på gangen, og så altså, er der en menighed omkring dem, ikke? Som en af dem, der er en del af det problem, vil jeg også gerne lige prøve at svare. Fordi det er netop et spørgsmål om muligheden og evnen til at sælge budskabet. Det er derfor, at en komiker er kommet længere med den her forening, end fysikere er. Nå, altså, jeg tager dem på mig, fordi det er ikke den rigtige udvikling overhovedet, men det er bare det der med, evnen til at få det overstået i 30 sekunder har været den store fordel, snarere end evnen til rent faktisk at have en solid base for, hvad man siger. Jamen, det er noget med forventningen til, hvad er det, man gerne vil have? Altså, hvad er det, folk gerne vil have i dag? Det er for eksempel netop altså, lidt komik og noget smart og et eller andet, ikke? Så det sælger nemlig. Altså, og før i tiden er der er noget andet, der har solgt på et tidspunkt, ikke? Det var folk, der satte sig op og bakket på en pibe og måske talte lidt uforståeligt og sådan noget. Det havde man respekt for, ikke? Kan måske også skyldes tempoet og udvikling, at der kommer fire nye landvindinger videnskabeligt om ugen, der kommer 8 nye meninger, og der kommer et nyt parti hver anden måned, at der er så meget nyt, der skal forholde sig til, at derfor så er der ikke... Der er simpelthen et for højt tempo til ham, der bare var snadet, og gerne lige vil understrege, hvad det her går ud på i kvarteret. Jo, men der er jo også en altså, der har jo udviklet sig en kultur, hvor man ikke gider at sidde og høre på ham med snaden. Ikke? Hvor man i virkeligheden måske kunne have noget ud af det. Ikke? Og det er jo fordi, jamen altså, og det er jo også formentlig på grund af en udvikling med altså, tv, underholdning, alt muligt, altså at netop... Vi er en underholdningskultur. Altså, det er ikke bare en informationskultur, det er en underholdningskultur. Alt skal sgu være netop... Altså, budskabet skal sælges. Det sagde man jo overhovedet ikke før i tiden, vel? Man skulle fandme sælge budskabet. Nej, man skulle bare stille sig op og sige budskabet.
Ja, det var ikke engang, at det himmel Bagsgaard kunne sidde og kigge på kameraet et minut før han sagde noget. Ja. Du har en opfølgning. Nu er tingene jo... altså, det er også noget nemmere at sælge, hvad skal man sige, de følelsesbetonede budskaber, fordi anything goes, ikke? Altså, enhver mening er lige så god som alle mulige andre. Jeg vil godt lige give Lone en lille smule på, lige før det her start, jeg ringte op med min datter. Femte, som sagde, mor siger, at det kan ikke hjælpe, når jeg googler alting. Så kan du lige forklare mig forskellen på areal og omfang af det? Siger det. Så der er alligevel nogen, der beskæftiger sig med det stadig. Ja. Og gør til far med spørgsmål, jeg starter på. Og google, og så spørger mig, hvad... Ja. Jeg er nok ikke så sikker på Google, desværre. Nej, men der, jeg synes, der er noget interessant i det, fordi altså, jeg for eksempel nogle gange også ude og holde foredrag på altså, skoler og gymnasier, og det der, hvor altså, jeg nogle gange snakker om, at man bliver nødt til at huske på i den her tidsalder, at det der altså, jubelbudskab, man fik på et tidspunkt om, at Google er, man kan google alting, og det er ligesom en ekstern hjerne. Nej, man kan ikke google alting, hvis man ikke har noget inde på hjernebanken selv at hænge det op på. Fordi så ved man netop ikke, er det rigtigt, og man har ikke noget altså forhold til overhovedet, hvor fanden hører det her hjemme i verden. Så det er enormt vigtigt faktisk i en verden, hvor der netop er alle muligheder for at google og finde og dit og dat. Der skal man skal virkelig have noget derinde, man skal have lært noget, man skal have memoreret noget, man skal have forstået noget, så man kan hænge nye ting op på. Vi har tre spørgsmål tilbage. Jeg har noteret dernede og her, og du starter hernede. Ja, jeg vil bare have en svar til det med, hvordan man skulle få til en kritisk sted. Vi kan jo ikke alle sammen være eksempel neurobiologer eller whatever som helst. Det er jo bare sådan en generelt kritisk tænkning til, hvad du læser, uanset om ja. Du er. Så ved du godt til at sætte. Der er sandelig også mange neurobiologer, der ikke tænker særlig kritisk. Det skal jeg prøve for. Det er sådan en, der læser 60% af timer på en tid, så det er ja. Genstænding. Det er godt til at sætte sig selv til det. Det kan handle om normalt kritisk tænkning i forhold til alt ting. Jamen altså kritisk tænkning, det var det, vi plejede at sige herhjemme, at vores skolesystem var så skide godt til, hvad det hedder, vores elever blev så kritiske, hvor kineserne bare kunne lade et eller andet af, og så viser det sig, at nej, vi er heller ikke særlig gode til hverken kreativitet eller kritisk tænkning. Altså, nej, og der tror jeg virkelig, at vi er faldet i en fælde, der hedder, at kritisk tænkning er blevet til, at du kan bare synes, hvad du selv vil. Det er sådan set udtryk for kritisk tænkning. Nej, det er det ikke. Altså, hvis du kan komme og argumentere overbevisende for det, så kan du komme igennem. Altså, og det er det, der i virkeligheden skal til. Og der må jeg sige, at jeg er min egen gamle far meget taknemmelig for. Jeg synes, det var meget træls, da jeg var helt lille. Og sad der og var 3 år og ikke ville have kjole på, når jeg skulle i skole. Altså, hvis du kan præsentere et argument for, hvorfor, så er det fint. Altså, ellers så tager du den på. Altså, og det var sådan den hårde måde at lære det på. Altså, at jamen, altid komme med argumenter for, hvad fanden det er, du tror på, og hvorfor. Så kan du overbevise folk, jamen, så er det sådan set fint nok. Ikke? Og det tror jeg virkelig, at der er vi blevet alt for slappe til netop bare at sige, at jamen, du må synes, hvad du vil. Og så er det sådan set lige så godt, som det din nabo synes. Nej, det er det ikke. Altså, hvis den ene argumenterer bedre end den anden, så vinder den første. Godt. To spørgsmål tilbage. Jeg er ked af til jer, der har hævet hånden op efterfølgende. Vi bliver nødt til at stoppe på et tidspunkt, selvom lejen er god. Nede bagved. Handler det ikke også om, at humanvidenskaberne måske ikke er gode nok til at sælge deres vej? Der er jo grænser for, hvad naturvidenskaben kan udtale sig om. Og så rammer man tit der, og siger, at alle værdispørgsmål, moralske valg, der har vi så religion og de alternative og de spirituelle osv. Men kunne man ikke forestille sig, at hvis der skal noget mere fornuft ind i den del af vores beslutninger, at så skulle humanvidenskaberne noget mere på banen? Jo, og der må man sige, altså jeg synes for eksempel, det er underligt, at filosofer, som jeg synes, at de klogeste og fineste mennesker overhovedet, altså de er stort set ikke... Altså, de går meget lidt ud og diskuterer i offentligheden. Altså, hvis nogen kunne vide, om så at sige, og kunne forklare, hvor kommer moral egentlig fra, og hvordan laver man så et moralsystem, der hænger sammen? Altså, og hvad er etik? Jamen, så er det jo fandme filosofer. Men de deltager altså bare meget lidt. Og som jeg snakkede med Clemens Kappel, som er nyslået professor i filosofi på KU, om,
Han sagde, at det er egentlig også for dårligt, altså at vi filosofer, vi diskuterer jo aldrig med hinanden i pressen, for eksempel. Altså det burde vi jo egentlig gøre, fordi vi er jo ofte uenige om ting og sager. Altså hvis man havde netop sådan en faktisk intellektuel diskussion, blandt nogen, som altså, har brugt rigtig mange år på at studere for eksempel sådan noget som moral, altså, så ville det da være noget bedre, end at man netop overlader det til, at ja, det kommer vel af religion, fordi hvis der ikke er en straffende gud, hvorfor skulle man så have en moral? Ikke? Altså det bliver det jo ofte kogt ned til, og det er jo helt forfærdeligt dumt. Og så siger man også, og etik, det er jo noget, ja, vi spørger bare etisk råd, ja. Altså der sidder jo så alle mulige mærkelige lægmænd, altså, og debattører og dit og dat. Altså, jeg synes faktisk jamen, helt klart, at altså, både naturvidenskabsmænd burde komme mere på banen som i virkeligheden debatterende intellektuelle, der tænker sig om og applikerer noget af deres viden til altså, en samfundsdebat. Og det samme burde humanisterne da, helt klart. Altså, så ja, det synes jeg. Godt. Simon, du får lov til at lukke ballet af, så der passer. Jamen, det er et kort spørgsmål. Jeg ved godt, måske det er stort. Det er tråd med det her. Hvad siger du? Jamen, det der med ondskab og dumhed. Altså, jeg har hørt lidt til den pessimistiske side. Jeg tror, mennesket går under på et tidspunkt på grund af dumhed. Jeg tror ikke så meget på ondskab. Jeg ved godt, vi har psykopater og sadister og sådan noget. Så lad mig høre fra en biolog. Findes der ondskab? Det kommer an på, hvad definerer du? Altså, hvis du, jeg vil da sige, hvis du foretager en ond handling, er det så ikke ondt? Altså, er det ikke ondskab? Og for eksempel, jamen, altså, børn, der piner et dyr, de ved udmærket, at det dyr har det rigtig, rigtig dårligt. Men dyr, der piner, er andet dyr på grund af et eller andet behov, for eksempel? Altså, nej, men nu snakker vi mennesker, ikke? Altså, okay. Er der ondskab? Ja, gud, er der ondskab. Altså, vi har alle sammen... Altså, der er sådan altså lidt en underlig sådan diskussion nogle gange med, at man skal ligesom sådan sige, jamen er mennesket grundlæggende godt eller ondt? Ja, ingen af delene. Altså det har kapacitet for begge dele. Altså det har kapacitet for at gøre, hvad skal man sige, godt for sine medmennesker og du ved, altså opofrende og alt muligt fint altruistisk. Og det har kapacitet for at opføre sig nedrigt. Ikke? Altså vi ser det jo i hver eneste krisesituation, der nogensinde er opstået på kloden, så bliver ganske almindelige mennesker, der før var gode naboer, forvandlet til altså vanvittige, man kan sige, det var der jo psykopatiske handlinger, det der. Ja, det er onde handlinger, som bliver begået i nogle situationer, hvor man ligesom kan, altså i virkeligheden, når man snakker om ondskabens problem, eller hvordan kan det være, at nogen bliver onde i nogle situationer? Man skulle snakke om godhedens problem. Det er de meget, meget, meget få. Man forstår ikke rigtigt, hvem er de meget, meget få, som i sådan nogle situationer faktisk nægter at gå med på den der gruppe ondskab. Ikke? Så jeg vil sige, altså ja, ondskab findes i os alle sammen, hvis vi er i en eller anden underskudssituation, eller en situation, hvor der socialt set er pres på, at der er nogen, man fandme ikke bryder sig om, og så videre, så videre. Altså det at kræver rigtig, rigtig meget, ikke bare empati, men også, hvad skal man sige, viljesagt og tænkning og sige fra og sige, det vælger jeg faktisk ikke at gøre det der. Så fik vi også lukket anden halvdel af på en... uden for at vi netop heller ikke skal gøre det, så synes jeg egentlig, vi lige skal slutte af med nogle anbefalinger. Du har anbefalet den her bog, Against Empathy, Paul Bloom. Ja. Der er også en fantastisk antologi, der hedder Pathological Altruism. Den kan man supplere med. Ja, det lyder det. Og så vil jeg da rigtig gerne anbefale Lones bog, Lystens Pioner, som var vanvittigt inspirerende for mig at læse. Jeg var simpelthen så betaget. Og så selvfølgelig dit Peter Madsen overliggende program. 24 spørgsmål til professoren. Ja. Peter Lund Madsen. My bad. det er vigtigt mellemnavn, han har. Er der andet, hvis du lige her på faldrebet skal sige til folk? Altså, jeg vil sige, i sådan en forsamling som det her, altså, jeg har haft endelig meget gavn af og rigtig meget nydelse af og faktisk at læse Bibelen. Fordi at når man kommer op mod nogle af de her kristne røvhuller, så kan man altid kaste nogle citater i hovedet på. Yes! Så er det.
Så vil jeg lige komme med et par afsluttende bemærkninger, inden I rejser jer, og I er som sædvanligt også velkomne til at blive hængende og drikke en lille bajer. Næste gang er her i februar, den anden torsdag i februar, jeg kan desværre ikke huske datoen lige nu. Men, hvad siger du? 8. februar bliver det næste gang. Det bliver ikke med mig. I takt med, at jeg nu også har fået nyt arbejde osv., så bliver jeg ikke værten for Gudløs Torsdag. Den overtager Simon, så I kan glæde jer til, at han vil stå heroppe og joke og interviewe og gøre, hvad der nu skal til. Og så vil jeg rigtig gerne have alle sammen til at give en stor hånd til ham, som virkelig sørger for, at Gudløs Torsdag kan blive set af andre end bare os, der er her. Og som har lavet nogle virkelig fantastiske optagelser af de tidligere gange, og kommer til at lave endnu federe denne her gang. Giv lige en kæmpe stor hånd til Søren Otto. Og hans assistent Kim. Så det var ordene. Sæt kryds den 8. februar, og så have en rigtig, rigtig glad jul, om det er med Jesus eller ej.